Hej, jeg hedder Jesper Frost. Jeg arbejder til daglig med Human Intelligence, også kaldet HUMINT, og kontraspionage. Den 14. marts 2024 kommer jeg til Aarhus, hvor jeg i samarbejde med Horisont Hotel og Konference holder foredrag Bag Masken. Nogle af jer har måske set tv-serien Lie to Me, hvor vi følger Cal Lightman, den her menneskelige løgndetektor, der kan aflæse selv de mindste microexpressions og folks nonverbale adfærd for at spotte, om der er tale om løgn eller bedrag. Karakteren Cal Lightman er baseret på Paul Ekman, og Paul Ekman er den førende forsker, pioneren bag microexpressions, altså hvordan vores følelser kommer til udtryk i vores ansigt. Udover det har han forsket i følelsesmæssig intelligens og nonverbal adfærd. Jeg er selv trænet af Paul Ekman Group og tidligere samarbejdspartner til både Paul Ekman og Paul Ekman Group. Så hvis du vil lære, hvordan du kan aflæse andre menneskers microexpression, altså hvordan deres følelser kommer til udtryk i ansigtet, og dermed spotte skift i en persons følelsesmæssige tilstand. Og vil du lære, hvordan du kan aflæse folks nonverbale signaler, så kom til foredraget Bag Masken. Det er den 14. marts 2024 på Horisont Hotel Konference. Vi ses.